Välkommen till ännu ett avsnitt av Kosmologipodden. En podcast för samtal om olika frågor utifrån den danske författaren Martinus Værsbild. Jag heter Lars Palerius och är en av redaktörerna för podden. Jag befinner mig nu i Klint i Danmark där vi nu har kommit fram till den sjätte och sista veckan. Det är en stor glädje för mig att åter välkomna dig Lena Jeppesen till Kosmologipodden. Denna gång til et samtal om jaget. Ja, det er faktisk så, at hela världsbilden står jo og falder med jaget. Du, Lene, har en mångårig bakgrund som foredragsholdere og kursleder her i Klint, i København og rundt om i övriga Danmark. Ja. Yeah. Så, Lene, hur skulle du beskriva jaget? Ja, yeah, altså jeg vil sige, jo flere år jeg har læst Martinus' texter og hørt hans tale så bliver det her med jeget mere og mere spændende, men også mere og mere vigtigt for mig. Fordi i virkeligheden så er jeget jo det eneste af alt det, Martinus beskriver, som man ikke kan beskrive. Og det er jo netop fordi jeget er udgangspunkt for alting. Så jeg plejer altid at bruge den her metafor med, at jeget det er det mest simple og det mest komplekse. Og jeg plejer altid at sige, at hvis vi skal fornemme vores jeg, Altså den definition, Martinus bruger, som jo ikke er den definition, som mange psykologier eller psykologiske terminologier bruger. Men Martinus' begreb jeg er det eneste i universet, som er fast. Det er det eneste i universet, som er evigt og som indeholder alt. Og Martinus beskriver, hvor vigtigt det er, at vi kommer i kontakt med vores eget jeg. Og jeg plejer at sige det på den måde, at det er en slags centrumsfornemmelse inde i os selv. Og hvis vi skal prøve at nærme os fornemmelsen af vores jeg, så kunne jeg sige, at dengang jeg var fire år gammel, der havde jeg jo også en følelse af, at jeg var et jeg. Og i dag har jeg en følelse af det. Og om 50 år, så vil jeg også have en følelse af, at jeg er et jeg. Og det jeg, i fortiden og i fremtiden og i nutiden, det er det samme. Og det er jo det eneste i mig, som er det samme, for alt andet vil have forandret sig. Min krop har forandret sig, og min bevidsthed, altså mine tanker og mine følelser, de forandrer sig også. Da jeg var fire år gammel, havde jeg jo nogle helt andre tanker og følelser, end jeg har nu. Og jeg vil forhåbentlig også have nogle helt andre tanker og følelser og en anden visdom om 50 år. Men det, som er det samme nu, og da jeg var fire, og i fremtiden, det er mit jeg. Så det er ligesom et lag dybere, vi skal ind. Og jeg tror, at alt gammel visdom har jo også tit bygget på det her med at få os til at komme ind til jeget længere ind i dybet af os selv, end vores bevidsthed, altså længere ind end vores tanker og følelser, som jo er forbigående. og så har jeg også en anden metafor, som jeg ønder at bruge, fordi Martinus netop siger, at vi ikke kan beskrive jaret, for hvis vi først er i gang med at beskrive det, så beskriver vi en del af det. Og øhm, nu er jeg selv matematiker, så jeg elsker at bruge talrækken som et eksempel. Og der kunne man jo forestille sig, at hvis man har nullet i midten, og så har man alle plusstallene til den ene side, og alle minustal til den anden side. Og hvis jeg tager plus 1, minus 1, og lægger dem sammen, så giver det 0. Hvis jeg tager plus 2 minus 2 og lægger dem sammen, så giver det også 0. Hvis jeg tager alle plustal i al uendelighed og alle minustal i al uendelighed og lægger dem sammen, så giver det også 0. Så derfor så kan man sige, at nullet indeholder alt, hvad der eksisterer. Men hvis vi kun havde nullet, så ville der jo ikke være nogen livsoplevelse. Så kunne vi ikke få hele den kolorit på livet, som vi har med alle de forskellige tal, som nu kan kombineres på en masse forskellige måder. Ja, det er interessant, Lena, det her med jagupplevelsen. Den finns jo liksom med hele tiden. Yeah. Så længe som man har været medveten om sig selv. Og vi vet ju at Martinus mener, at vi kommer at få et utvidgat jagmedvetande. Der vi kan opleve flere og flere nuancer af jaget. Det handler forstås om en lang og stegvis udvikling. Og den her matematiske aspekten af Gud som nul, som du var inne på, kan man genom det sättet at se på Gud tolke det som at Gud konstant er i balans? Skulle du opfatte det så? Ja, altså, jeg vil jo sige, at et andet aspekt af det her med jeget, det er jo, at det er via vores jeg, at vi er koblet til alt andet liv i universet. Og alt liv i universet, både ude i solsystemet, her hos os i mellemkosmos, og nede i de mikroskopiske små partikler, har jo alt sammen sit jeg. Men alle jeger i hele universet samlet set er jo verdensaltets jeg, eller Guds jeg. Og Guds jeg er det liv, som gennemstråler hele universet. Og fra det liv udgår vi jo hver især. Så via det er vi også alle sammen forbundet. Og den metafor, som jeg elsker mest, når Martinus forsøger alligevel så at beskrive, hvad jeg er, det er jo, at han, han, sammenligner det med en rund kugle med huller i. Og hvis vi forestiller os, at der er et sterin lys inde i den kugle, så er det ligesom Guds jeg. Men hvis vi kigger på kuglen udefra, så ser vi jo individuelle lysstråler, som kommer ud igennem den kugle. Og hver lysstråle, det kunne jo være en af os. Det vil sige, det er vores individuelle jeg. Men det er jo en stråle del af Guds jeg. Og, og uden den sammenhæng, så vil alt liv i universet jo ikke være forbundet. Og det vil jo heller ikke kunne være evigt og uendeligt. Ja, jag kommer att tänka på Martinus beskrivning av atomvärlden. Där varje atom är en sol i mikrokosmos. Ja. Martinus beskriver också at solen eller atomen er det andliga världens port in till den fysiske världen. Därifrån kommer det kosmiska krafter och material för skapelsen av våra kroppar och for det övriga livet på jordklotet. Ja. Et Ett av de största miraklen skulle jag vilja säga er her Gud kan dela upp sig i et uendeligt antal tekniskt set likadana deler. Har du nogen tanke om det? Ja, altså, fordi jeg, jeg kunne mærke, den gang, jeg læste det der med, at livet ligesom krystalliserer sig ud i den skabte verden, via den her kerne, og så ud i den skabte verden. At det gik det også op for mig, at det jo ikke kun liv fra den åndelige verden, som via sole, både i vores solsystem, inde i os og inde i celler, inde i vores organisme, i atomer. Men det sker jo også på det åndelige plan, som jo også er et skabt plan. Og det, der sker, er jo, at det, der er liv i universet, altså Guds jeg, det manifesterer sig jo ud via kontrastprincippet i alt skabt. Og så snart noget bliver skabt, så opstår der bevægelse. Og så opstår der kontrast, så er der noget, der er lysten, der er noget, der er mørkt, der er noget, der er blødt, der er noget, der er hårdt. Der er en fysisk verden, der er en åndelig verden. Men lige meget, hvad det så er her i tid rumdimensionen for et aspekt eller en del af helheden. Det var det, jeg eller forklarede før med tallene, at de hver især repræsenterer en del af en større helhed så vil de alle uden undtagelse være belivet af jeg. Fordi det er det, der er livet i universet. Men samtidig skal man jo også huske, at alt skabt i universet, det er jo også en livsbetingelse for x1 eller jeg'et. både Guds jeg og vores individuelle jeg hver især. For hvis ikke hele den skabte verden fandtes, så var der jo ligesom ikke nogen materie at opleve livet i og at skabe kolorit i livet med. Så derfor vil det levende væsen jo altid være en treenighed. Og det ser vi også tilbage i gamle filosofier og religioner. De har en eller anden tredeling eller en treenighed. Så vi er både afhængige af vores evige uendelige jeg og det, at det er en del af Guds jeg, men vi er også afhængige af, at der så også er en skabt verden, altså at det jeg deler sig ud i de mange, som så hver især repræsenterer forskellige kontraster i alt skabt, både den åndelige verden og den fysiske verden. Det, som jeg så synes er fantastisk, det er jo så, at det sikres, at vi har evig livsoplevelse og ny oplevelse i vores liv, ved at vi så hver især som individ, evolutionært gennemgår en udvikling, og at vi så skiftes til at varetage de forskellige pladser i helhedsorganismen. Så på nogle tidspunkter i vores evolution, der repræsenterer vi det fuldkommende stadie, og på andre tidspunkter repræsenterer vi noget mere ufuldkommen, som jordmenneskene jo for eksempel gør nu. Og hver især varetager vi de her forskellige pladser, indtil vi vokser videre og ud af det og til noget andet. Og det er jo også derfor, at, at Jesus kunne sige, at Gud elsker alle Guds sønner og Guds døtre lige højt. Og hvis bare én af os manglede, så ville hele verdens altet crashe. Og det er jo det andet aspekt, som er så spændende ved Martinus, det er, at han forsvarer jo mørket og siger, at mørket er en nødvendig del af den her helhed, som sikrer, at der er kontraster der med evig ny oplevelse for jeret i al evighed. Ja, här kommer ni in på något jätteintressant. Vi som läser och os oss för Martinus världsbild har med all säkerhet skulle jag tro genom historien varit genom olika religiösa inriktningar. Ja. Vi har nog skulle jeg också tro varit i en kristen kontext just i flera inkarnationer innan vi just kom i kontakt med Martinus världsbild. Jag tänker också på den här længden efter Gud, den här længden efter Guds kontakt. Om man gör lite förenkling så kan man sige, att den gamla världsimpulsen var väldigt kænslebetonet, känslostyrd. Og yeah. Och att nu har det tillkommit ett intellektuellt förhållningssätt, ett annat mentalt redskap mm. som vi kan använda oss av. Jag eh, skulle också tro att du kan föreställa dig dina tidigare inkarnationer där du varit just troende. Stark troende och det räcker. Men nu har det alltså kommit en intellektuell aspekt eller dimension till det hela. Og hvordan tænker du då Alena, at det här blandningen av känsla og intelligens kommer att at påvirke det fortsatte sökandet efter Gud? Alltså, jeg, jeg, jeg tror netop, at det, det gudsforhold, vi havde dengang, vi havde instinkter nok til, at vi kunne tro, altså blindt tro, så vi virkelig kunne mærke, altså følelsesmæssigt få en oplevelse af at være et med Gud, når vi bad eller i vores tro. At jeg tror, at det inderlige gudsforhold vil blive endnu mere intenst, når det bliver et intellektuelt, altså det vil sige et guds som både er oplevet følelsesmæssigt og intellektuelt. Min problematik lige nu er, at det gamle guds forhold, altså der, hvor man virkelig kan føle, at jeg er et med gud eller få denne her meget følelsesmæssige øh, tilfredsstillelse i sit gudsforhold, at, at den har jeg ikke nu. Så mit gudsforhold lige nu er for det meste et gudsforhold, hvor jeg på grund af min intellektuelle forståelse af, hvordan tingene hænger sammen, øh, ligesom bruger den som løftestang eller som hjælperedskab til min bøn. Og så har jeg oplevet i livssituationer, som var meget voldsomme, altså hvor der var dødsfald involveret, eller hvor forældre og børn blev skilt fra hinanden, altså situationer, hvor det virkelig bliver liv og død, der vil jeg sige, der har jeg haft en følelsesmæssig oplevelse, som har været meget intens, hvor jeg fik bekræftet det gudsforhold, som jeg kan mærke, jeg er i gang med nu igen at bygge op. Og den her bevidsthed om jegets, Altså, hvordan vi via vores jeg er koblet til universet, eller altet, eller helheden, eller Gud, eller hinanden. Altså, fordi når vi er koblet til Gud, så er vi jo også koblet til hinanden, i og med at vi jo hver især er en celle i, i Guddom Så jeg vil sige, lige nu mangler jeg jo en del intuition for at få det der meget intense gudsforhold, hvor det er både intellektuelt og rigtig følelsesmæssigt oplevet som lige så tydeligt, som hvis jeg har fysiske sanser her på det fysiske plan. Men, men, jeg er ikke i tvivl om, at den evne vil udvikle sig stille og roligt i takt med, at min intuition udvikler sig. Så jeg tror lige nu, ja, det kan jeg jo ikke vide, fordi i, i, i de der situationer, som sagt, hvor det handlede om liv og død, der kunne jeg alligevel godt mærke, hold op, hvor kan jeg mærke, at jeg er holdt i noget, som er meget stort og meget fantastisk. Men i mit hverdagsliv, øh, der er det mere en, en intellektuel forståelse, men jeg kan også mærke for hvert år, der går, at når jeg så beder, så, så bliver det stærkere og stærkere, at det giver mig den her ro og styrke, som Martinus også beskriver. Så øh, det, skal nok, det skal nok gå fremad. <laughs> ja, det tror jeg sikkert. Hvad tænker du om børn respektive meditation? Altså for mig er det to sider af samme sag. Altså for mig er det to forskellige måder. Altså jeg ser bønden som en samtale eller som et samvær. Og og jeg har jo ikke en tradition i, i, i den kultur, jeg er vokset op i for meditation. Um, men jeg ved, Martinus understreger, at at meditationen kræver en mester, som holder øje med en. Fordi selve Guds forholdet og selve det at komme i kontakt med den åndelige verdens frekvens eller bølgelængde eller energi, det er jo en, en meget stærk energi, altså Guds ånd eller elektricitet er det jo i virkeligheden, er øh, svaret til at stikke fingrene ind i en stikkontakt. Og her i Vesten, der er vi ikke bevidste om det. Og det vil sige, at vi har ikke den respekt og den ydmyghed og den andagt for de højere åndelige energier. Og derfor oplever jeg, at bønden er god, fordi den er ligesom en sikkerhedsventil, fordi den er en stille og rolig dialog, som så bliver tilpasset til det, vi nu kan tåle, eller det modenhedsstadie, vi er på. Hvorimod de meget intense meditationer skaber jo kunstige øh, muligheder for at komme i kontakt med denne her åndelig energi eller elektricitet, i virkeligheden på en måde, så vi ikke ved, hvad det er, vi leger med. Altså, vi leger med ilden, altså med den åndelige ild. Og, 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 og vi ved godt, at man ikke stikker en, en, en strikkepind eller en finger ind i en stikkontakt. Men det er jo i virkeligheden det, vi gør, hvis vi mediterer, altså de, de intense, tekniske meditationer. Så er det det, vi gør. Og det, og det er der få mennesker i den vestlige verden, der er bevidste om at have virkelig andagt og ydmyghed i forhold til. Så så øh, blid meditation er for mig jo en bøn, en samtale med en respekt for, at der er en højere intelligens og moralsk øh, individualitet i universet og, og, og jo også over os. Altså væsener på et højere udviklingstrin, end vi er, som har en højere moral, end vi har. Ja, jag håller med dig där Lene. Just när det gäller din syn på bön och meditation. Jag tycker att man kan se bönen som ett samtal med Gud. Det vil sige, att man själv vänder sig till Gud. Och meditationen tycker jag man kan se som det tillfälle då man lyssnar till eventuella svar. Och att man då kan använda de här båda förhållningssättet i ett samspel. Det tycker jag är väldigt intressant. Men jag tänkte på en annan sak det här med att i takt med att man förstår att Gud finns inde i en själv och utanför en själv och att man är en del av det gudomliga. För då finns, då finns ju Gud överallt runt omkring oss. Och då tänkte jag höra med dig Lene, hur du ser på det här med att man får i och med det här, den här insikten då får en utökad ansvarskänsla vill jag mena. Hvis man har forstået det her ret, så bør man rimligtvis blive lidt mere forsigtig i de situationer, där man tidligere kanske ikke tænkte på konsekvenser. Og kanske stige frem lite mer i andre situationer, där man kanske höll sig tilbage lidt, grann. Jeg vil sige, for mig er det begyndt at blive en ledelse. Altså, det der virkelig er begyndt at ske for mig det sidste år, det er det her med, jeg har faktisk lavet en lille metafor på det. At, at det begyndte at gå op for mig, at jeg gør ikke ting selv. Jeg er en del af et team. Altså jeg er en del af en større organisme. Og alle dele af organismen har hver sine arbejdsopgaver, som skal løses igen faktisk i hengivenhed og andragt til glæde og velsignelse for helheden. Øh, når det sådan virkelig handler om liv og død og menneskelivet og, me og, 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 og menneskeheden i det hele taget. Og jeg er begyndt at føle, at jo mere jeg forsøger at være i denne her interaktion eller i, i bøn, hvor jeg beder om hjælp og støtte og vejledning og især inspiration fra væsener på det åndelige plan, som har en højere bevidsthed end jeg, og nogle af dem har jo også kosmisk bevidsthed, det vil sige, at deres bevidsthed er så moden, at de kan observere universet og livet fra Guds udsigtspunkt, eller fra helhedsorganismens udsigtspunkt. Og den der følelse af hele tiden, altså det har gjort mig meget tryg, at der ligesom er nogle voksne, som kan inspirere sig og passe på os. Og hver gang jeg løser en opgave, stor eller lille, så er jeg bare en del af et team, som løser den her opgave. Og jeg er så den del af teamet, som er repræsenteret her på det fysiske plan. Det vil sige, at det er kun mig, man kan se måske. Men der er en hel gruppe sammen med mig, som ligesom også er med til at løse opgaven, hvor min del af den gruppes fælles arbejde, så er at være den, der er synlig her på det fysiske plan og repræsenterer her. Og det betyder, at jeg føler mig meget tryg og inspireret, men det betyder også, at jeg har et stort ansvar for at yde det bedste for hele teamet, fordi at de kan ikke gøre andet når... end nu dummede hun sig dernede igen, ikke? Så på den måde øh, har det både gjort mig mere tryg, men også mere ydmyg. Altså, hvis jeg gør noget godt, ikke? så var det ikke kun mig. så, var, så var det hele, hele back ikke? Ja, det låter jo bra, at man mere og mere at forstå, at man ikke er en isoleret enhed. Nej. Även om det kan kännas så iblandt. Ja. Og også hvis man skal løse en opgave, som man tænker, den her forstår for stor for mig. Og så den der følelse af, du er ikke alene. Bare, nu går du bare stille og roligt fremad, og så bliver der hjælp, vejledning og støtte undervejs. Men du skal tage dit ansvar. Og tage din del af, af ansvaret. Ikke? Det, det, giver, det, er både en lettelse, samtidig med at det også forpligter. Ja, jeg ser at tiden holder på at tage slut for det her programmet. Men jeg tænkte at jeg skulle stille en sidste fråga til dig, Lene. Jeg kan forestille mig, at du har haft där der det har været ekstra nære et högre højre væsen. Mm. Kanske når du har været ensom, eller ja, gået rundt i naturen. Eh, hur upplever du det? Upplever du det rent intellektuelt? Eller känns det i kroppen? Er kænslerne indblandede? Altså, jeg oplever alt det her med alle bekymringer, og alla spekulationer, og alt det der, det lige pludselig forsvinder. Og så mærker man bare, at man er løftet et sted hen, hvor der er meget trygt. Og, og jeg vil sige, at, at, man ikke kan sætte intellekt, altså intellektuelt, kan jeg i hvert fald ikke sætte ord på det. Jeg, jeg, vil betragte det som en, eller jeg vil forklare det som en følelsesmæssig oplevelse af harmoni og tryghed. Og, og, og mere præcist, altså under orgasmen får vi mennesker jo kontakt til den guddomlige verdens Frekvens eller ro. Og den der blitz af ro, man kan opleve der, det vil jeg sige, det er faktisk også den samme blitz af ro og tryghed, som man kan opleve, når, når bøn virkelig går ind og, og understøtter. Men så er det jo bare fordi, vi er her på det fysiske plan, så var det meget kort. Øhm, men jeg oplever, når det sker via bøn, og, og det vil jo også tit være i tilspidsede situationer, hvor, hvor den oplevelse bliver stærkest så, så for, for, hver gang, at man oplever en gnist af det der mere og mere, via bønden eller via oplevelsen af at være et med alting. Det er jo også det, mennesker, der har kosmisk glemt, de beskriver det der med, i et glemt oplevede jeg, at mit jeg var forbundet med alt omkring mig. Så jeg var det, der er omkring mig. Og det synes jeg jo er en helt fantastisk beskrivelse, som jeg glæder mig til en gang om nogle liv. Ja, Lene, det var jättefine afslutningsord, tycker jeg. Du skal have stort tak for at du tog dig tid at komme hit for det her samtalet. Og jeg ser frem emot redan nu næste poddsamtal. Og vi får vel se, hvad vi skal prata om då. Ja. Men frem til dess, Lene, så siger jeg på återhørende. Velkommen til till et samtale samtal om jaget. Jeg heter Lars Palerius och jag befinner mig her i Martinus Center i Klint. Den här gången har jeg den stora glæde att tala med Sören Olsen. Varmt velkommen, Sören. Tak. I Martinus världsbild er jo jaget något helt centralt. Mm. Utan jaget ingen världsbild. Och det er et fantastiskt sätt som han har beskrivit jaget på. Samtidigt som det kan vara till synes enkelt at förstå det så er det ju oerhört svårt att förstå jagets egen natur. Ja. Yeah. Hur tänker du Sören, Hur skulle du beskriva jaget utifrån det sätt som du uppfattar Martinus analyser? Ja, yeah. altså... Måske vil jeg have lyst til at starte et andet sted, før jeg lige svarer på de spørgsmål. Ja, også godt. Fordi ellers bliver det meget analytisk på en måde. Ikke også? Altså, det er noget, Martinus har beskrevet ret meget præcist. Han, altså, det spiller, som du siger, en helt central rolle. Men et er jo teori, og noget andet er selvfølgelig at fatte, hvad det her med mit, med mit eget liv og min egen bevidsthed at gøre, hvad jeg gør dagen lang. Fordi både du og jeg nævner og bruger ordet «jeg», måske 10, 20, 30, 50, 100 gange om dagen, ja, det er det uden at vi i den grund behøver at være særligt egoistiske, mig, mig, jeg, jeg, jeg hele dagen, så må jeg sige, at vi refererer jo konstant til den instans i os, som gør ting, og som for øvrigt lige nu taler ind i en mikrofon, for at forklare i bedste fald, hvad jeg er. Øh, jeg er den centrale hvad skal man sige, aktør i alt, hvad vi overhovedet gør. Og alligevel er dette jeg ikke en del af det videnskabelige verdensbillede. Vi snakker om Big Bang, og vi snakker om, øh, hvordan alting har udviklet sig fra dette Big Bang. Det naturvidenskabelige verdensbillede er overordentlig interessant, men måske er det allermest interessant på et bestemt punkt. Der mangler fuldstændig en observatør. Jeg er ikke en del af den videnskabelige billede på, hvad liv er, og hvorfor livet er opstået, og hvordan det har udviklet sig. Så, så, så man kan godt sige, materialismen, eller det materialistiske verdensbillede, er måske materialistisk af en eneste grund, at vi ikke kan se ret dybt i vores egen natur. At vi simpelthen er blinde for måske det allervæsentligste i vores egen natur. Og med hjerneforskningen at dette, hvad skal man sige, billede på os selv, blev en forstærket yderligere. Fordi hjernen kan vi forstå, og vi kan scanne hjernen, og vi kan måle alle mulige elektriske impulser i hjernen. Og så antager vi, at nu er vi nået til kernen af problemet. Og vi er nået til den højeste viden om, hvem vi selv er, ved at beskrive det, som scanne, scanningsbillederne i hjernen viser. Men spørgsmålet er, om det er en kortslutning i forståelsen af os selv. Spørgsmålet er, om, om disse processer udtrykker andet end en fysisk side af os selv. Altså, der er noget mere ved os. Der er blandt andet den instans, som vælger at fortælle og sige det her lige nu. Altså, hvert eneste ord, der kommer ud af min mund, forsøger jeg at gøre forståeligt og give mening. Så der er noget meningsdannende konstant til stede i hvert menneskes liv, og vi er nødt til at finde ud af, hvad dette meningsdannende er. For efter min overbevisning og efter 30 års studie, her Martinus, er jeg sikker på én ting. Det er ikke hjernen, der bestemmer, hvad jeg siger lige nu. Hjernen er en formidler, således at det jeg siger, det jeg ønsker at sige, ikke også? At, det, at det kan komme ud på det fysiske plan. Og nu er vi jo allerede, Lars, jo ude i noget, som er betænkeligt, ikke også? For nu forlader vi jo i virkeligheden, hvis man vil forstå jeget, forlader vi den materialistiske videnskabsdomæne øh, og bevæger os ud i noget, som de fleste vil sige, nu kan vi ikke længere tale om videnskab. Nu taler vi om overbevisning, og om tro, om religion, og om buddhisme, og om, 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 om forestillinger, som måske har med virkeligheden at gøre, og måske ikke har med virkeligheden at gøre. Så vi er i den situation, som du også selv pegede på, at det mest nære ved os. Den, der bestemmer, hvad jeg fortæller og siger lige nu, er også den mest mystiske. Især, hvis man påstår, at dette jeg ikke sidder i hjernen, men er den, der har en hjerne. Altså den, der bruger hjernen, hjertet, nyrerne, kroppen til at udtrykke sig, men som ikke selv er kroppen. Det er interessant med hjerneforskningen. Ja. De, som du sagde indledningsvis, så har ju de kartlagt hjärnan ordentligt nu. De yeah. har ju hittat olika ställen for olika mentala funktioner. Yeah. Men det som Martinus kalder de her funktionerna som naturvidenskaben og neurologin tror orsakar medvetandet, er jo portar, som Martinus beskriver det. Yeah. Jagets olika portar in i den fysiske materielle verden. Yeah. Så at en så længe kan man jo forstå, den andra vetenskapen og materialismen ikke mötas rigtigt. Det er givet et problem. Altså, det er med ikke sagt, at alle forskere øh, er, er, mener det samme, men materialismen, det materialistiske paradigme, øh, står fantastisk stærkt altså, i forskernes egen overbevisning. Fordi hvis vi kunne se lidt dybere i tingene, hvis vi var mere filosofisk anlagt, hvis vi var mere i virkelig logisk, i virkelig logisk tænkende på et dybere plan, så er det ikke logisk at tro, at, at hjernen er, den højeste instans i mennesket. Jeg mener, hjernen kunne lige så godt være et organ ligesom hjertet, og det kunne lige så godt være en organ ligesom nyrene, og alle de andre organer i kroppen. Hvorfor tror vi, at hjerneorganet har en særlig Egenskab på den måde, at den er identisk med vores eksistens. Det er jo en slags fængsel. Det er jo øh, en slags bekræftelse på vores absolute dødelighed, kan man sige. Og det er jo i orden, hvis det er sandt. Så må vi jo leve med den erkendelse. Men åndsvidenskaben peger i retning af, at hjernen blot er et organ, som jeg benytter. Jeg er altså noget hjernen er noget uden for jeg. Det er et redskab, ligesom resten af kroppen, som jeg benytter til at ytre mig på det fysiske plan. Og det vil sige, at vi er tilbage ved den gamle, uafklarede diskussion, som selv de gamle grækere satte i gang. Netop dette skælden mellem, er det ånden, der styrer stoffet, eller er det stoffet, der styrer ånden? Og lige for øjeblikket, så er vi i kraft af denne hjerneforskning og de store fine maskiner, som naturvidenskaben arbejder med, fuldstændig sikker på, at det er stoffet, der styrer ånden. Altså i virkeligheden, at bevidsthed er et afledt produkt af fysiske processer. Ja, et såkaldt epifenomen af elektromagnetiske kræfter og verksamheten i hjernen. På så sätt så opstår medvetandet. Og det gælder også, jeg altså forklares på præcis mm. samme måde, det er en bivirkning, kan man sige, ja. af hjerneprocesserne. Mm. En indbyldt bivirkning af hjerneprocesserne. Og det er jo fuldstændig logisk at tænke sådan, hvis man er fanget af det materialistiske verdensbillede. hvis man ikke kan se ud over det, så må det jo være hjernen, der er den højeste instans i vores liv. Men, men det er lige præcis den barriere, vi er nødt til at overskride. Vi er nødt til at komme om på den anden side af den. Og vi er også nødt til at være ærlige omkring, at det kan ikke bevises som et, et ydre fænomen i den forstand, som naturvidenskaben fører bevis, det kan ikke bevises og åndsvidenskaben påstår ikke, at det kan bevises. Vi er nødt til at erkende, at beviset ligger i virkeligheden inde i os selv. Det har noget at gøre med, siger Martinus, at vi er dyr, der er ved at blive mere og mere menneske. Evolutionen og alt, hvad naturvidenskaben beskriver, er en meget vigtig del af vores udvikling, at vi skal lære at tænke logisk. Men vi kan bare ikke komme til erkendelse af den fulde forståelse af os selv ved blot at, at beskrive stoffet. Især ikke, hvis ånden spiller en hovedrolle, hvis bevidstheden spiller en hovedrolle i at forstå mennesket. Hvis det i virkeligheden er sådan, præcis modsat af, hvad naturvidenskaben tænker i dag, at det er bevidstheden, der får stoffet i bevægelse. Præcis som det er bevidstheden, der får mit stemmebånd til at komme i bevægelse, så jeg kan udtrykke mig på det fysiske plan. Altså at, at et hvert fysisk fænomen er i virkeligheden et bevidsthedsfænomen. Primært, og bag denne bevidsthed, der er den jeg, der, også, der både dirigerer bevidstheden og de fysiske stof efter sine ønsker. Og ønsket kunne være at forklare et eller andet, som vi nu er i gang med. Lars, det er jo det fantastisk. Nogle gange kan jeg blive helt høj. <lars> sådan en oh. samtale ikke også? Altså man, man bliver lidt høj af det, fordi, især fordi man har set en åbning, altså jeg har set ved at blive hjulpet af de her martinus analyser har jeg, har jeg oplevet en åbning, der gør, at jeg er nødt til at tage den tanke alvorlig. At hvis jeg vil finde livsmysteriets løsning, hvis jeg virkelig vil forstå mig selv, så skal jeg forstå mig selv som noget mere end min krop. Noget mere og noget andet end min krop. Martinus lægger jo stor vægt og omsorg vid at forklare, hvad elektricitet er for noget. Yeah. Han, han lægger jo til et fjerde naturtilstand, skulle man kunne sige. Den yeah. strålformige materie, yeah. som er et redskab. Og det, om man skulle udtrykke sig lidt enkelt, så kan man tænke sig, at det er jaget sätt at kommunicere via elektriske impulser og elektriske vågor. Ja. Yeah. Den strålformade materien bygger ju upp hela X2-området och moderenergin. Tror du at det kan blive en inkörsport från naturvetenskapen at forstå elektricitetens djupaste natur? Jamen, det, tror jeg, det, det er det, meget är det altså, man kan ju sige, att naturvetenskapen är ju ind in i en erkendelsesbarriere på flere områder. Altså, de har jo forstået, at kun 4% af verdensrummets stof består af det, vi kalder fysisk stof og, og energi, som vi kender til. Og det betyder jo, at 96% af stoffet er ukendt. At det, vi har givet betegnelsen mørk stof, eller de har givet betegnelsen mørk stof, mørk energi. Så det er jo underligt på en måde, vi er jo faktisk tvunget ud i mellemrummet mellem stoffet og i mellemrummet mellem solens energi og alle disse kraftkilder, vi ser i universet. Vi er tvunget til at bevæge os ud og sige, at hvis vi skal forstå universet, så skal det, så skal det findes i noget, vi endnu kun er kommet der til at kunne give et navn. Og, og det er noget, hvad det faktisk er. Det er ikke noget, Martinus har beskrevet, vil jeg så lige sige. Men det er klart, at vi er uden for det fysiske stof, og vi er ude i noget, der kunne have med stråler, bølger elektricitet at gøre. Fordi Martinus beskriver øh, ånd, bevidsthed som værende stråleform i materie, som du siger. Og det vil sige et, et elektrisk fænomen, eller et elektromagnetisk fænomen. Så hvis man kan give et meget simpelt eksempel, så kan man jo sige, at vi ved jo, at det er jo elektromagnetiske fænomener, der får en, Bevægelse i en elektromotor til at køre rundt, altså det er virkelig nogle usynlige kræfter, der fører til bevægelse i nogle, af nogle synlige kræfter, altså en elmotor eller en vifte eller noget andet. Ikke også? Vi kender godt fænomenet, at det er ikke fremmed for os, at elektricitet kan sætte noget i bevægelse. At den ene, og elektricitet opfatter vi jo også som bevægelse, det er jo også en, en art bevægelse. Men det fører i virkeligheden meget vidt, når vi skal føre den elektricitet tilbage til jaret. Men der er ingen tvivl om, at før vi får erkendelse af jeres rolle i bevidstheden, så vil vi også udvide inden for naturvidenskaben, at gå fra kun at forstå den fysiske materie, til at begynde at forstå noget af den, de kræfter, som måske former og indvirker på den fysiske materie. I et meget stort perspektiv, fordi vi, altså, og det tør jeg næsten ikke sige, for det kan jeg jo afspore hele snakken, ikke også? Altså Martine, vi er jo nødt til at også nå en erkendelse af, at at det mennesket repræsenterer som levende væsen med et jeg og en bevidsthed bag kroppen, leder til en nødvendig tanke, at livet er meget mere udbredt, end vi forestiller os fra en materialistisk synsvinkel. For Martinus siger i virkeligheden, at bevægelse er livets fornemmeste kendetegn. Betyder det så, at en elektromotors bevægelse er udtryk for, for liv? Ja, det er en livsydring på den måde, at der er jo nogen, der har skabt den elektromotor til det formål, at den skal kunne køre rundt ved brug af elektriske kræfter. Og jeg kunne mærke lige i det øjeblik, jeg sagde at det, så bevægede jeg min ene hånd. <laughs> og Martinus påstår, at bevægelsen er sådan en hånd. Og det gør vi jo også, også hvis jeg stikker den op i fingrene og piller næse, for eksempel. Ikke også? Alle bevægelser, vi gør, det er den åndelige side af mig, der prøver at udtrykke mig fysisk en stærkere måde, og det kommer jo desværre ikke med i den her podcast, men jeg sidder faktisk og laver bevægelse med min hånd, som alle mennesker gør, for at udtrykke sig. Al bevægelse er livsydringer. Øh, enten direkte kropslige bevægelser, men jeg, da jeg ikke er min krop, så bliver det jo en bevægelse af en organisme, som er et redskab for mig, og jeg selv er uden for det redskab. Og når jeg kører min bil, så er det en kropsforlængelse, kan man sige, det er et redskab, der gør, at jeg kan bevæge min krop hurtigere, end hvis jeg skulle gå eller løbe. Det betyder ikke, en bil er levende væsen, men det betyder, at det er et redskab for det samme jeg, som bruger kroppen som redskab. Så Martinus verdensbillede bringer os ja, på en meget, meget fantastisk rejse, hvor vi er tvunget til at tænke den tanke, at se en planet er et levende væsens organisme. Og det vil sige, alle planeter, eller ikke alle planeter, men planeter kan være udtryk for liv i kraft af bevægelse, præcis ligesom min fysiske leme er udtryk for liv i kraft af bevægelsen. Og atomet er udtryk, atomets bevægelse og bevægelse er udtryk for liv i kraft af bevægelse. Og det vil sige, det vi kalder jeg, det der ligger bag bevidstheden, det er i virkeligheden noget, der eksisterer overalt i form af organiseret bevægelse. Vi ser som planter, dyr, mennesker, atomer, alle de ting, som mennesker har frembragt af livs ytringer. og det bliver planeter, det bliver solsystemer, det bliver galakser. Og nu er vi allerede derude, hvor der måske er nogen, der lytter til den her postcard, der vil sige, ja ja. Det kan man jo godt tro på. Men de er absolut ikke åndsvidenskabens mening, at man skal tro på det her lige så lidt som det er naturvidenskabens tankegang, at man skal tro på naturvidenskab. Men jeg må jo samtidig erkende, at heller ikke på dette område med at udvide forståelsen af liv til at omfatte et jeg med en bevidsthed, der kan sig på det fysiske plan, og udvider det til hele verdensaltet som en levende organisme, bag hvilket der er bevidsthed, og et jeg, der har livsoplevelse. Jeg påstår ikke, at det er noget, man kan bevise. Og det er ikke engang noget, man kan beregne sig til, altså den dengang, hvor naturvidenskaben var involveret med at skulle finde ud af, om jorden var, var solsystemets centrum. Det troede man jo engang ikke også, der kunne man jo via beregninger vise, at sådan kunne det hænge, sådan kunne det ikke hænge sammen. Man kan ikke med beregninger vise, at bevidstheden går forud for stoffet bevægelser i stoffet, og at der ligger et jeg bagved. Man kan kun komme til erkendelse af det af én vej. Det er ved at kigge indad, om man så må sige, i det omfang, man kan se noget, når man kigger indad, og interessant er det jo, at vi kan både se vores egne tanker, vores egne følelser, men vi har ikke noget færdigt billede af det levende væsen. Naturvidenskaben har det ikke, og, de, og, og, og ja, filosoferne har det ikke, der er ingen, der har det. Men måske har Martinus det færdige billede af det menneske. Måske har Martinus dette billede, han er i hvert fald kommet med et et, et, et forslag. Fra hans side er det ikke ment som et forslag, det er, det er sådan set ment som, det er, ikke engang, det er ikke noget, han har tænkt sig til. Men det er noget, han kan se i kraft af nogle evner, han har, kan man sige. Nogle evner, vi også selv er ved at få. Og, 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 og det, der er det gode ved det her symbol, de mange symboler, han har lavet, hvor A1 handler om det levende væsen, det er altså det er et forslag, vi kan forholde os til, hvor jeg spiller en central rolle, hvor bevidstheden spiller en anden central rolle, og hvor kroppen spiller sin rolle. Altså alt kommer til synligheden på rette plads. Et treenigt princip, som er gældende for alle levende væsener, det vil sige, som jeg nævnte før, atomer, planter, mineraler, planter, dyr, øh, mennesker, planeter og, og, og videre deroppe af. Altså alt er udtryk for liv, og den tanke kan man kun tage alvorligt i det øjeblik, hvor man begynder at tænke den tanke, at det er aldrig organismerne, det er aldrig bevægelserne, der er livet selv. Der er noget, der sætter bevægelserne i gang, og det er noget, kender vi fra os selv, som jeg. Den tanke, at vi, benytter, vi er nødt vi at vi, har, vi kan kun finde svaret, vi kan, ikke, vi kan ikke lave et yderbevis for det, vi kan kun finde svaret ved Siger, via vores egen udvikling og erkendelse, at komme, til, at komme dertil, at sådan må det være. Og i den sammenhæng er det jo interessant, at, øh, at, kar, øh, jo i sin tid, det er jo, det er jo 300 år siden, hvor han, midt i, 1700-tallet, var det ikke, Lars? Eller, ja, det tror jeg, det var. Hvor han netop arbejdede med den ting, og han, han siger, jeg er, altså eksisterer jeg. Men det interessante ved den sætning, det er, hvad mener? Nej, jeg tænker, siger han. Undskyld, jeg tænker, altså eksisterer jeg. Det, det interessante ved den sætning, det er, hvor man lægger trykket. Lægger man trykket på Jeg tænker, altså eksisterer jeg? Eller lægger han trykket på Tænker og siger, Jeg tænker, altså eksisterer jeg? Og der har jeg selv tænkt, hvis han lægger trykket på Tænker, så kan han ikke være kommet til erkendelse af jeg. Fordi jeg føler også, og jeg skal tisse en gang imellem, jeg skal hoppe, jeg kan danse, og jeg kan tusind ting. Men det kan jo aldrig være jeg selv, det Kara her beskriver. Det må være egenskaber, som jeg har. Altså, jeg kan tænke, det kan jeg godt forstå. Men det er jo netop jeg, der kan tænke. Det vil sige, der må være mindst to instanser i tilværelsen. Der må være den, der tænker, og så må der være det, der tænkes den og det, det er jo en del af sproget. På alle sprog, at vi skiller mellem den, der tænker, og det, der tænkes. Og det er her, Martinus i sit, via sit symbol og sin beskrivelse af det levende væsen, netop præciserer, at vi er nødt til at holde fat i det sprog, det som sproget på, om man så må sige, udtrykker, at der er et subjekt og et objekt. At der er jeg, der tænker, og så er der det, der tænkes. Det, der tænker, kan forandres på et split sekund. Nu tænker jeg et, nu tænker jeg noget andet. Det, jeg føler, nu tænker jeg et, nu føler jeg et, nu føler jeg noget andet. Men den, der føler og tænker, det er den instans i tilværelsen, som vi i virkeligheden burde have fokus på for at forstå os selv. Det er altså den, som oplever livet. Gennem at tænke, gennem at føle, gennem at bruge sine sanser i det fysiske lægemiddel. Så, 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 så det er den vej, jeg mener, vi må gå, hvis vi vil komme til en dybere forståelse af livet. Naturvidenskaben kunne man kalde, materialismen kunne man kalde en blindgyde, men det, det er sådan set ikke kun en blindgyde forstået på den måde, at alt, hvad naturvidenskaben beskæftiger sig med, er, er ifølge Martinus af allerstørste betydning. Men det er ikke den højeste, man kan aldrig komme til den højeste viden om os selv ved at, at se den materielle side, netop fordi vi ikke kun er fysiske. Og hvis vi skal tilbage til Descartes, så kommer der faktisk en afklaring på hans... Han kommer selv til en afklaring til sydenlædende, fordi senere i sit liv, så kommer han frem, frem til denne her, jeg er, altså eksisterer jeg. Altså ikke noget med, at jeg eksisterer afhængig af, om jeg tænker eller føler. Jeg er. Altså eksisterer jeg. Ja. At jeg, og det, og det lyder for de fleste mennesker fuldstændig abstrakt ikke også, for hvem er det her jeg, der eksisterer, men her har du på en måde den korteste form, som du kan udtrykke jeg på, og meget i overensstemmelse med Martinus, han siger, at jeg har ikke nogen anden analyse end noget, som er, noget, som virkelig eksisterer noget vi er nødt til at tage alvorligt, noget alle mennesker udviklingsmæssigt vil komme frem til at skulle tage alvorligt på et eller andet tidspunkt. For det udvikling bringer os mod for dyrerede, ubevidste adfærd, ubevidste, hvad skal man sige, forholden til tilværelsen, til højere og højere grader af bevidsthed, og dermed til højere og højere grader af selvindsigt, selverkendelse, og i sidste ende også erkendelse af jeres rolle. Så det er det vidunderlige ved det her verdensbillede. Evolutionen, siger Martinus, har en retning. Og den retning fører til erkendelse af jeget, erkendelse af bevidsthedens rolle, erkendelse af stoffets, øh, hvad skal man sige, øh, de virkninger, som bevidstheden afsætter i stoffet, om man så, så må sige. Og det er, jo, det er jo, altså forestil dig den revolution, der ske den dag, hvor naturvidenskaben må erkende, at Ingen af de fænomener, de undersøger i den fysiske materie, har nogensinde årsag, egentlig årsag i den samme materie. Der er altid noget uden for stoffet, der manifesterer sig i stoffet, og dermed er årsag til de bevægelser og de fænomener, øh, vi ser. Det mindste hormonstof i hjernen, den mindste biokemiske forbindelse i kroppen, kan kun eksistere og styres i mængde, og hvor den skal hen og ligne via bevidstheden, via ånden, via, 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 det, vi kalder bevidsthed. Ja, og så den Det var, det var <laughs> ja, det, mycket. Ja, en, det var en ordning om mundfuld. Ja, ja, ja. det var väldigt fint beskrivet og uh, väldigt inspirerande att lyssna på. Uh, jeg ser at uh, tiden håller på at rinna ut. Vi yeah. ska avrunda strax. Men jag tänker också mötet mellan den andliga vetenskapen og naturvetenskapen er jo en fråga om moralisk utveckling. Yeah. Det er ju så bara att kärlek möter kärlek. Yeah. Så att det finns en dimension en, som du var inne på lite kort her, En utvecklingsdimension där vi får yeah. tillgång till högre och högre medvetande energier. Yeah. Där vi så småningom, som, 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 i princip allting annat i tillvaron hänger ihop med vores humana utveckling. Yeah. Innan vi, vi kan ikke skabe et kærleksfuldt samhälle inden vi er tillräckligt humana. Så, så er det bare. Vi har mm. for meget kvar af tyngdene i skien og, mm. og djurrikets set at eh, ja. leve. Men det får, det får blive et andet program, for det, det, det skulle være jätteintressant at ja. fortsætte det her samtale ja. med, med en, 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 et lille fokus på en moralisk udvikling. Ja. Du er som en, men du er en menneske. Fornemmelsen og, yeah. og yeah eh som som så att säga, skal til, säga till och de de utvecklingsmekanismer som, Precis, som, som ja. vi håller på förvärva. Ja. Ja. Så att videre, som man siger på dansk, så takker jeg dig for det här samtalet Søren. Jo. Tack. På Mm.